Nu får vi den endelig. Jeg har fejlet så mange gange. Stadig. Hallo? Det er til dig. Hej Lasse, jeg ringer for at fortælle dig, at jeg har lagt en kniv i Lokes venstre bukselomme. I skal bruge kniven til at stikke Rasmus ned. Hvis I lykkes med den plan, så får I en lønforhøjelse. Og så find bogen. Okay. Nej, ikke noget. Kig op, Tumpe. Endelig fik jeg bogen. Jeg tog 2. Fuck er det? Hallo? Det er til dig igen. Hej Lasse, fik I bogen? Ja, det gjorde vi. Det kan jeg se. Hvordan kan du se det? Se bagspejlet. Hvad? Wow! Hej, boss. Giv mig bogen. Hvad handler bogen om? Det er en bog om, hvordan man planter coca-planter i haven. Okay. Okay. Det kan man jo også. Nå, er vi klar? Ja. Men hvad gør vi så med ham, den døde mand? Det er lige meget.